Hvis der nu er nogen her, som ikke har fået en parkeringstilladelse, så går I lige ud og får dem, der er i bil, ikke er med bus. Men dem, der er i bil, som ikke har fået en parkeringstilladelse, og som ikke holder over ved hegnet endnu, de får altså en bøde, hvis de holder herude foran, selvom de har godkendte nummerplader, selvom at de har parkeringstilladelse. Så parkeringstilladelse ude i køkkenet, og så holder over ved hegnet. Og I får ikke pengene af funderet, hvis I kommer med jeres undskyldninger, så det bare ikke. Som inspirerer mig til det, vi er i gang med nu, det er, at, at det drejer sig om en orkester, der hedder Europe, der har lavet et Martin-nummer, der hedder Final Countdown. Og der er der et coverband, som har lavet den mest forfærdelige coverversion nogensinde. Men ikke desto mindre, så har de fået over 5,5 millioner likes på YouTube. Så det inspirerer mig til det her med, at alt skal ikke være perfekt. Så hvis jeg kommer til at glemme noget, så er det jo sådan, det er. Men aller først, så vil jeg byde velkommen til først og fremmest vores gæster. Det er, for at sige det fra en ende af, det er Søren Johansen, det er Jan Henrikke, og det er Jens Ole. Og dem, der er i syn, Jens Ole er direktør over i 35 produktion. Jan Henrikke er chef for lærer, og så har vi Steen Søren, som er formand for Metal, og som for øvrigt har for lokal afdeling, og for øvrigt har sponsoreret den pose, som I går klager over, er alt for tung til at bære i med. Men vi ser, om vi kan få skumbananer eller noget vinkumibamser eller noget andet næste gang. Og så er der Henning Søen, som de fleste af jer sikkert opkender, og ellers så er det sørgeligt, hvis I ikke gør, og så er der mig selv sig i hunden. Udover det, så er der de allervigtigste, det er alle jer, der sidder her i dag. Tak fordi I gider at dukke op, det er vi rigtig, rigtig glade for. Og vi er også glade for, at selvom det er svære tider, så er der faktisk rigtig mange, der har trodset corona og hvad det er. Så vi skal gøre vores aller bedste for at passe på jer. Og der er også, hvad kan man sige, jeg ved ikke om man kan sige, der er nogle regler, men der er håndsprit rundt omkring, og der er sådan muligheder for, at man kan holde lidt afstand til hinanden, så man ikke går og træder hinanden over tæerne. Det behøver ikke være nødvendigt i hvert fald. Og så har vi, for at det her arrangement i det hele taget kan blive til noget, så har vi en stor tak til dem, der lægger hus til, og personalet, der er til.
Og aller, ja, jeg vil ikke sige det vigtigste, men i hvert fald en vigtig ting, det er, at vi har vores hjælpere. Og uden dem, så skulle vi selv være rundt ude i køkkenet. Og man kan jo godt se på jer, mange af jer i hvert fald, I bliver jo ikke yngre. Så den tur, den er vi glade for. Den er vi glade for, at vi kan, den er vi jo glade for, at vi kan spare jer for. Ikke? Så, ja, men ellers, så nu har vi jo været ramt på vores arrangementer her i små 2 år. Ja, det er i hvert fald 2 år siden, vi havde det sidste arrangement, som også var en julefrokost her i huset. Og der er nogen, der føler, at de har et par skovture til gode, og nogle julearrangementer, og hvad ved jeg. Og sådan er verden desværre ikke. Det er jo sådan, at vi holder de arrangementer, som vi kan komme til, og vi gør det med glæde. Og vi, som sagt, altid en fornøjelse at se, når det sker. Ja, nu er vi tilbage til det uperfekte, ikke? Ja, det kunne sgu godt være. Ja, så siger vi skole. Velkommen til det. Tak. Ja, vi er ikke færdige nu. Og lidt til halsen og alt det der halløj, så kan jeg meget kort fortælle, at vi på trods af corona, så har vi haft en måned, som var den mest omsætningsmæssige rige i marts sidste år, hvis jeg husker rigtigt. Og det er jo egentlig meget godt, på trods af at hele verden har set ud, som den har gjort, at man rent faktisk også kan sætte omsætningsrekord i sådan en måned her. Vi har desværre, vil jeg sige, også fået, jeg ved sgu ikke, man kan kalde det en lille tradition, men vi er blevet rigtig, rigtig dårlige til at afslutte vores kvalforhandlinger. Vi havde nogle, hvor det startede i 17, og vi afsluttede det sommeren 18, og den aftale løb så til og med sommeren 20. Og nu er vi så ved at gå i gang med det, der hedder 20 til 23. Og hvis vi er heldige, jeg ved ikke om vi kan nå det, men så er vi færdige til jul, og må det ikke, at det går en gang ind i det nye år. Det tænker jeg nu faktisk. Så vil jeg sige, at det er jo sådan, at vi plejer at have et hus stillet for vores familiekammerater. Det er desværre sådan, at jeg siger ikke, at det ikke er sket, men det ville faktisk være glædeligt, hvis det ikke er sket, men vi har ikke fået nogen meldinger til fonden om, at der er nogen, der er gået bort i den her periode, vi har haft på 2 år. Så derfor så vil jeg faktisk undlade det ene minut, fordi det giver ikke for mig den store mening. Så en praktisk ting, det er, at når en gang vi skal hjem, der kører 3 busser. Den ene, det er 15.30, og den kører til Københavns Hovedbanegård. Og så kører der en bus cirka 4:15, og man skal nok blive adviseret igen. Men cirka 4:15, den kører til Sundby Vesterplads, og det er den eneste bus, der kører til Sundby Vesterplads. Og så kører den sidste omkring 4:45 til Københavns Hovedbanegård. Så det vil sige, at dem, der er afhængige af busser, som jeg sagt, de skal nok blive mindet om tiderne, men det er sådan køreplanen er. Og udover det, så er en meget, meget stor opfordring, det er, at når I tager hjem, og I får jeres overtøj, så tjek lige, det er det rigtige at få ud, fordi så slipper vi for at køre land og rig rundt for at aflevere det, som man eventuelt kunne have fået forkert. Men ja, det var faktisk ordet. Jeg vil sige velkommen endnu en gang, og så som sagt tak og skål, og håber, at vi får en rigtig, rigtig god dag. Jeg er rigtig glad for at se så mange af jer her i dag, trods de her coronatider, hvor vi jo har lært en masse nye discipliner omkring mundbind og afspritning og afstand og hvad ved jeg. Det har været sådan en meget, meget speciel tid, tror jeg, for langt de fleste af os. Hvis vi kigger på, hvordan det ligesom går i firmaet, så vil jeg lige spole filmen en lille smule tilbage,
Jeg tror, det var i 2018, vi lancerede en ny strategi, der hed Decarbonization og Digitalization, og vi foretog faktisk også et navneskift, hvor vi tidligere hed MAN Diesel og Turbo, og så kom vi til at hedde Energy Solutions. Og jeg tror på det tidspunkt, at der måske var mange, der tænkte, det her med Energy Solutions, hvad er nu det for noget, fordi vi har jo altid lavet motorer. Og nu har jeg jo ikke været her i mange år, jeg har været her lidt over 5 år, men jeg kan tydeligt huske, at et af de første år, jeg var her, vi skulle til at sende julekort ud. Og firmajulekortet, det var et, der var produceret i Tyskland, man så sådan et fint snelandskab, og så havde man stillet 5-6 grønne dieselmotorer ud i sneen. Og det var så det billede, vi ligesom havde af vores firma, som vi sendte ud til kunderne. Og man kan i hvert fald se på den rejse, vi har været over de sidste 5 år, så ser man ikke længere vores produkter. Altså alt vores materiale, det er grønne øer med blåt vand, med vindmøller og grønne træer. Og der er kommet rigtig, rigtig meget, hvad skal man sige, bæredygtighed ind over. Og hele den her grønne agenda, som man jo møder på, jeg vil lige sige, alle kanaler i dag, om det er i tv, aviser, om det er Greta Thunberg, eller hvem det er, der snakker om den her grønne omstilling. Og så kan man sige, ja, hvad skete der så siden, at vi skiftede navn? Jamen, der er faktisk sket rigtig, rigtig meget. Altså, noget af det helt vigtige, det er jo, at vores kunder er begyndt at efterspørge de her grønne løsninger. Mærsk, de har ordret 8 skibe på grønt fuel, og der er 4 mere i option. Og som de siger, vi ved ikke, hvor vi skal få det fra, men når vi nu sætter et skilt op i haven, at vi ønsker at købe grønt fuel, så satser man altså på, at der er nogen, der kommer og siger, det vil vi rent faktisk godt sælge til jer. Og jeg tror, det er jo lidt den her historie med hønen og ægget. Hvad er det, der kommer først? Det er lidt det samme, vi oplever med elbilerne. Hvad er det, der afholder folk fra at købe en elbil? Det er, hvor pokker skal jeg lade den op af. Ja, men hvis der nu er rigtig mange, der køber det, så skal der nok komme standard, ikke? Så det er hele tiden det her med hønen og ægget. Så man kan sige, at en stor del af virksomhedens liv i dag, det er jo den her grønne omstilling over imod alle de her grønne fuels. Hvordan kan vi ligesom sikre, at vi ikke bliver udskammet som den her store, store CO2-udleder? Det er jo rent faktisk sådan, at når vi kigger på totalsområdet, som alle os, der er her i dag, jo kender utrolig godt, så står vi altså for 1,5% af den samlede CO2-belastning på verdensplan. Og det kan man jo så sige, hold da op, det er da rigtig skidt. Men man kan også vente den op og så sige, ja, det er da skidt, det er jo ikke engang sådan, det er. Vi har en verdenshandel, og der skal faktisk rigtig, rigtig meget rundt på havene. Men omvendt så er vi altså også en af de virksomheder, der har mulighed for at lave en kæmpe impact, hvad angår CO2-udledning. Så det var sådan på den helt store klinge omkring grøn omstilling, og hvad er det for en stor rejse, at virksomheden er ude på. Hvis jeg så går tilbage og kigger på vores eget lokale forhold her i København og i Danmark, så kan man sige, at som så mange andre havner vi i sådan en situation i 2019, og det er, at vi havde brugt langt flere penge, end vi tjente. Og der ved de fleste, hvordan det går, det er, at så er ens kassebeholdning, den falder og falder og falder, og på et tidspunkt var der hul i kassen. Og det var ikke så godt. Så rent teknisk gik vi faktisk konkurs, fordi vi kunne ikke betale vores regninger. Og så er det jo meget godt, at man ejede Folkevogn, der har en stor pengetank, som så træder til. Og derfor bliver der så også iværksat et restruktureringsprogram, der hedder Performance 2023, hvor vi skal ud og spare 450 millioner euro for at bringe firmaet på, hvad skal man sige, en profitabel rejse igen. Og der kan man sige, at der er selvfølgelig forskel, når vi kigger på de forskellige forretningsområder, hvordan det går i totakt, hvordan det går i firetakt, turbo osv. Og der kan man sige, at i totakt, der går det faktisk okay godt. Vi har et år, der ser ud til at komme rimelig fornuftigt ud af det, også i koncernplan, kommer vi også bedre ud, end der egentlig har været budgetteret. Når vi så kigger helt ind til 35, så kan man sige, at vi er faktisk i den rigtig heldige situation, at vi har fået overbevist bordet om at iværksætte en 5-årsplan, der primært er rettet mod fabrikken og lageret, og det er meget omkring digitalisering og automatisering, nye workcenter. Så vi investerer, hvad der svarer rundt regnet, 30 millioner euro over en 5-årig periode i 18 nye workcenter, en frygtelig masse robotter og AGV'er, det vil sige de her automated guided vehicles, der kan køre rundt af sig selv på vores lager og i produktionen. Så der sker utrolig mange spændende ting. Så det er en kæmpe rejse, vi er på, og det er jo sådan med alle forandringer, det er ikke særlig nemt. Vi vil alle sammen gerne være forandringsparate, men når tingene står et andet sted i morgen, end det gjorde i går, så bliver vi alligevel en lille smule irriteret over det. Så der må vi jo hjælpe hinanden på bedste vis til at komme afsted på hele den her spændende rejse. Så med de ord, nu har jeg fået lidt om de store linjer i kompaniet,
og lidt omkring, hvordan det også går her, så vil jeg ønske jer en rigtig god dag her i hinandens selskab, og ikke mindst, når jeg når her til, en rigtig glædelig jul og godt nytår. Så god morgen på dagen. Den 7. oktober, der var det her hus 25 år gammelt. Vi har gravet i arkiverne, som I kan se, støvet. Ham, der fandt på det, en af dem i hvert fald. Og han vil gerne fortælle en lille historie om, hvordan det her hus egentlig blev til. Og så kan vi se, om vi kan genkende det, om det er rigtigt. Fordi jeg ved det jo ikke. Jeg hører kun på, hvad far han har sagt. Men Torben Jensen, ikke sige noget, men lige fortælle lidt. Goddag alle sammen. Jeg skal fortælle jer en god historie, som jeg er 100% sikker på, at der er ikke nogen af jer, der ved. Der er mange, der tror, at de kender historien angående med den her hus. Men nu er jeg set igennem, hvordan jeg vil læse det hele, det kommer op på stående. Det starter, der er selvfølgelig nogen, der har haft en indflydelse på det, men i den sidste ende, så når jeg er færdig med at fortælle den her historie, så vil I finde ud af, hvor lang tid I har været med. Det, der handler om, det er i gamle dage, eller for 20-25 år siden, på natholdet over i 35, der var der jo mange, der havde den der plan, at vi manglede et eller andet til medarbejderne. Så jeg fik skaffet nogle Lego-plader, og der begyndte vi så at sætte klodser på. Og når vi gik til frokost, så er Rezani, han kom og lavede tyrefægter og regler ud af det i stedet for. Nå, men vi kom så langt derhenad, der var ved at være en stemning på, at vi gerne ville have sådan et medarbejderhus. Men nu skulle det jo gennem hele systemet, hvor man startede med værkførerne og dit og dat. Og jeg fortæller jer, at jeg blev smidt ud alle steder. Der var ikke nogen steder, hvor de tog godt imod det, og det var ikke særlig spændende. Så sker der det, at de er ved at lave testmodul derovre. Og der har vi en, det her Ivan, der er her, jeg ved ikke, om han er til stede her, men hans søn, han malede godt, så vi fik fat i en russisk dukke fra Rusland, og den malede han, og der lavede han hele medarbejderhuset med sauna og solarium, og for lige at gøre opmærksom på, at der var 500 kvadratmeter mere på, for der var svingepool, og der var fire hotelværelser, og de fire hotelværelser, det var nogen, der skulle finansiere. På grund af firmaet brugte 900 kroner hver gang de havde gæster, og de penge, dem skulle jeg jo bruge til at finansiere det her. Nå, vi lå rygterne gå, dengang der skulle være en indvielse over i testmodulet, der lå vi rygterne gå, at der skulle gå en bombe derover. Og folk giver, vi havde pakket den her ind, den her russisk dukke, der var pakket ind i papir. Og så skulle den overrækkes derovre ved det der møde derovre, alle sammen skibange, fordi jeg havde hørt over hele fabrikken, at der skulle gå en bombe der på grund af det der. Men vi mødte jo op, og så en af direktøren, det var Uffe Petersen på det tidspunkt, han skulle tage imod, hvad det er, den dukker, han var bange for at åbne den. Men, og så var han jo imponeret, for på den dukke, der var der jo tegnet testmodulet. Og de var meget imponeret over, at det testmodule var flot, det var lavet. Det var rigtig flot lavet. Men så begyndte de at åbne alle de der de forskellige sektioner. Og så kom medarbejderhuset frem nedunder. Der var sauna, der var solarium, der var fitnessrum og det hele lortet. Og så begyndte de at gå op for dem, hvad fanden det hele det foregik. Nu skulle det jo så godkendes, eller det skulle jo op, og det var... Nu har vi jo en administrerende, en dygtig en, en af de bedste folk, vi har haft i firmaet, en administrerende direktør, der hedder Leif Juel Jørgensen. Han var en af dem, der mødte op i værkstederne om natten og snakkede med folk. Og det blev så, vi fik en sludder med ham, og så siger han, det er sgu meget god idé, og sådan og sådan. Og så på et tidspunkt, så skrev jeg ud til ham. På grund af, at jeg var blevet smidt ud af alle steder. Der var ikke nogen værkfører eller direktør eller noget som helst. Der var et andet skib med det, jeg gør. Så skrev jeg til ham derude. Han var ude på Center Syd. At hvad det, jeg opfundet en dieselmotor, der kunne køre på luft. Og der gik jo ikke mange dage. Så blev jeg ringet op af sekretæren. Og det var en mandag morgen, hvor jeg var på natarbejde. Så ringede en tysk sekretær, hun havde. Og så ringede hun op og sagde, Torben, du skal møde til på kl. 9 ude ved Leif Juel Jørgensen.
Så sagde jeg til ham, det kan da godt sige til ham, at smilen han er gået i seng, for jeg var dødtræt. Jeg havde været på arbejde siden søndag aften og til mandag morgen, så jeg kunne ikke fremlægge noget projekt derovre om mandag. Så siger jeg hende der bare, ej, det kan du ikke gøre. Det er den allerøverste i hele firmaet, så det kunne der ikke. Så siger jeg, gå nu bare ind og sige til ham, at smilen han er gået i seng. Vi må finde et andet tidspunkt. Så går der jo tid, så skrev Leif Juhl Jørgensen til mig, Torben, nu når der passer smidt og kommer til møde ud på Sjælland Syd, så ring til min direktør, så ring til min sekretær, så skal jeg nok indfinde mig. Nå, vi har aftalt jo med Lars Juhl Jørgensen, og jeg mødte op ude på kontoret derude, og jeg havde den her store plade med, hvor vi havde med klodser, legoklodser, og jeg kunne ikke tegne alt det der. Og der var hele den der, jeg kom slavende med alt det der, så lagde jeg op på bordet. Og så han synes jo om projektet, det var skide godt. Det var det vigtigste, på grund af den anden øverste, når han synes, at det er godt, jamen så bliver de andre direktører, de bliver nødt til at rette ind. Og så siger han til mig, Torben, du bliver sgu nødt til at starte lige på gulvet. Så siger han, nu har jeg brugt 2 år for at komme herop. Nu har jeg brugt 2 år for at komme op på den her plads. Og nu har jeg ikke lyst til, og hvis du ikke, altså, og jeg kiggede lige til ham, som jeg smed, han gør, så sagde han, må jeg lige spørge ham til, har du bemyndigelse til at sige ja til sådan et projekt? Det kunne jeg love, han rettede sig helt op og sagde, det kan du tro, Torben, det bedømmer jeg selv, jeg kan sagtens få for det her, jeg synes, din idé, den er god. Så sagde han, om det er fint, så skal vi op og køre på skinner, og så blev han enige om, og nu kommer det noget, som I ikke har hørt, nu blev vi så enige om, at der skulle nedsættes et udvalg, ja, der blev jo et udvalg. Og jeg var ikke god til, og jeg var ikke kontormand, han ville gerne have noget referat, nu skulle han nok se det gang. Men Leif Juhl Jørgensen havde på vej til at skulle være administrerende direktør på Hempel. På det tidspunkt, det var jeg ikke klar over, og det har han ikke fortalt mig. Så der sker det, at vi har en værkstedschef derovre, en det her Alf Bendal, han er over 35, han er chef derovre. Og så har vi en der i Iversen, og han skulle være min referat, han skulle skrive, og så skulle de sende det til Leif Juhl Jørgensen, hvordan de gik. Nu sker der det, der kommer ikke noget referat, for hver gang jeg var møde med Bendal, han gav ikke hans skid at gøre, for han har spillet ud flere gange. Og selvom jeg havde ostemad og alt muligt lort, han gav slet ikke, hver gang der var møde, så rejste han sig op, så gik han. Nu sker der det, at en nat efter en måneds tid, så kommer Leif Juhl Jørgensen, det er stadigvæk den allerøste firma, han kommer over i 35 om natten, og så siger han til mig, Torben, hvordan går det? Jeg hører ikke noget referat fra dig. Så siger han, de folk, du har udpeget til, at der skal hjælpe mig, de er ikke interesseret. Nå, men det skal jeg sgu nok tage mig lidt af. Nu går der ikke ret lang tid efter, nu ved jeg jo så ikke, hvad der sker med Leif, eller Bendal, han bliver fjernet over som fabrikschef derovre, over 35, og den der direktør, det er været det her Brixen, Svend Brixen. Han ryger til Holebyen. Han ryger til Holebyen. Ja, der er mange af jer, der kender historien, for jeg har været sammen med dem bagefter. De ryger til Holebyen, og så bliver der nedsat et nyt udvalg med nogle direktører herfra. Per Theisen, og der er også nogen fra gulvet, der er med. Og så Torben Aarup, hvor der er forskellige slags, der bliver nedsat. Nu sker der det, at lige pludselig får jeg, så sker der det, at jeg får et brev ude fra Sjælland Syd. Jeg vil lige sige, at det er ikke normalt, man får brev fra direktionen ned på det der plan, hvor jeg var på. Det var ikke normalt. Der stod der, at Torben, jeg vil gerne se dig ude i Sjælland Syd, for jeg afgår. Nå! Og der havde han lovet, at han også skulle skrive under på den kontrakt med det her. Og så tænkte jeg så, nu fiser det hele ud igen, på grund af, at nu skal han ud af døren. Det var ikke mere end 2-3 måneder efter, at jeg snakkede med ham. Så møder jeg jo op derude til hans afsked, og i døren, der står der Leif Juhl Jørgensen, og så står der den nye direktør for hele firmaet. Det er, hvad det her? Holmblad. Han står der i døren. Og det første, jeg går hen og spørger ham, det er Leif Juhl Jørgensen, det er, fik du skrevet under på den kontrakt, du havde lovet at skrive under på? Det gjorde han ikke, sagde han. Men han havde været det her, at overgive det til den nye administrerende direktør, så det skulle nok komme op og køre.
Han kunne jo godt se på mig, at jeg var skuffet, og jeg kendte jo ikke nogen af de der funktionærer, for det var jo en by, hvor jeg ikke var vant til at komme. Jeg var vant til at være sammen med smedene, så lige pludselig står jeg med alle de der høje herrer. Men jeg går over og stiller mig et hjørne derovre, og jeg står med min solavand der, og så lige pludselig, så kommer han over og siger til mig, Torben, det er den allerøverste stadigvæk, jeg kan godt se, at du er skuffet, men jeg nåede ikke at få skrevet noter, men det skal nok komme op og køre. Så siger jeg til ham, nu skal du høre her. Hvis du får det op at køre, så skal jeg nok hjælpe dig i dit nye firma. Nå, siger han. Hvad kan du hjælpe mig med? Jo, du kan få lov til at levere maling her til Mørkøj nu. Fordi at han var jo fra himmel. Han skulle være direktør fra himmel. Nå, det kom så op at køre med Mørkøj nu, så der blev nedsat et udvalg. Og så kom det op, og så de 500 kvadratmeter, det skulle være mere. Det blev så kortet af, så vi har kun 500 kvadratmeter, men hotelplanen, den ikke med fire værelser og svingebole, der skulle være nede bag, det blev droppet. Og det er jo sådan set, og det, der vil jeg bare lige sige til jer, at skulle I have nogle gode idéer, uanset, jeg så godt, der var en chef, der lige har været op nu her, uanset hvor mange gange I bliver smidt ud, så hænge på. For, og jeg vil også sige til jer, at det tog mig 3 år, og få lavet hele planen. Hver eneste fredag morgen tog jeg ud på Novo Nordisk. De har jo et flot center derude. Og tillidsmændene derude, de fortalte mig jo, hvordan jeg skulle gøre, for at jeg ikke skulle komme galt afsted med kroner og ører. Så det har også været en god butik. Altså, det har været en kanon butik herinde. Jeg ved godt, at nu kom der nogle andre mennesker ind, og tyskerne overtog og alt muligt. Men før i tiden var det en kanon butik hernede. Vi havde et overskud. Vi kørte med ca. 2 millioner om året, to et eller andet, og i omsætning. Jeg afleverede 100.000 til de gamle år, vi havde juletræsfest, vi havde masser af vin. Fordi et kursus ude i byen, det kostede heroppe på hjørnet, mange gange, da jeg ikke havde plads til dem her, så gik jeg op på hjørnet, så skulle jeg have 950 kroner om dagen for at holde det op på Skandien op. Og vi andre, vi holdt det lige for omkring 300 kroner, så kunne det holde sikkert. Med fri bar. Ja. Det I heller ikke er klar over, det er, det største jeg har haft i det her medarbejderhuset, mens det eksisterer, det er, der ikke er mange, der ved. Vi havde dengang Ungarn, de overtog formandskabet i EU. Kom udenrigsministeriet sammen med en af cheferne derovre fra, Lars Peter, og spurgte, om vi ikke kunne lægge lokaler til. Der kom 120 ambassadører. Og sikkerhedsfolkene, de skulle være på plads, og de var jo at snakke med mig, og alt sammen, det blev holdt her, 120 ambassadører med lange skylder derovre fra frømænd herude, og det hele var spærret af, og man måtte ikke komme ind i huset. Jeg var den sidste, der gik, og om morgenen, jeg mødte, så kom politiet med deres brorhunde, der stod ind og se, om der var lagt bomber herinde. På grund af, at der var nogen, der havde bombe en ambassade i Mozambique på det tidspunkt, så de var bange for, at der skulle ryge 120 stykker med i køkkenet. Men det var sådan set, det at huset har været brugt til, og vi havde, inden jeg stoppede, havde jeg 1150 udlejninger. Det er så meget, 1150 udlejninger. Og når man tænker på, at det er kun 50 uger om året, men vi har jo både lørdag og søndag og om aftenen og sådan noget. Så der har virkelig været gang i det her hus, så det har ikke været nogen dårlig idé. Og jeg ved godt, at Søren han overtog det. Jeg overtog det på toppen og gik ud igennem døren. Og Søren, når han kom, der begyndte de at skulle spare lister her alle steder. Og han var hverken det ene eller det andet. Og jeg kan jo godt se, hvordan og hvordan, hvor svært han har haft det. Men jeg håber, at han klarer den her krise også. Og firmaet, de giver lidt tilskud og sådan noget, så det er fint. Det var sådan set min historie. Hej. Og jeg er vundet jeres opmærksomhed i ganske få minutter. Jeg garanterer, at det ikke er lige så langt som en klumpede beretninger i gamle dage. Jeg vil gøre den første omgang at sige tak for, at vi må komme her stadigvæk til denne her traditionelle julefrokost. Vi har jo oplevet i så mange år der, så det ville jo være en katastrofe, hvis vi efterhånden skulle undvære den flere år gange. Det var sendt nok sidst. Men der er også noget andet at sige, det er jo, at jeg er glad for, at vi er glade for, at firmaets repræsentanter kommer
de vil komme og underholde os med, det ser ud som om, der vil ske med virksomheden. Det synes jeg, at vi skal sige tak for. Også fordi, at min egen opfattelse er, at der med de investeringer og alle, der sker, vil der formentlig ske en hel masse ændringer i vores værksteder. Og nu skal jeg passe på, hvordan jeg begynder. Jeg har været tillidsmand i mange år tidligere. Men jeg synes jo godt, at jeg kunne høre på det her. Det lugte lidt af fyresedler. Men okay, jeg vil godt sige tak for i hvert fald, at I det mindste kommer over og så gør os opmærksom på, at der godt kunne være nogle mørke skyer på himlen. Det er klart, at det er godt at have folkevogn i baghånden. Nu skal vi lige se, om de kan betale regningerne fra USA og alle de andre steder der, hvor de bliver sagde, at man er nogle forkerte lommer og laver nogle uheld. Men det regner vi med, de klarer. Men jeg vil også godt sige tak til klubben, fordi de er med til stadigvæk at supporte os i smedeklubben i hvert fald. Og det er vi sgu ikke helt utilfredse med. Vi har jo altid været lidt nervøse, hvis der gik for meget uddu i det, om så er opbakningen til os gamle hoveder en værre. Men det ser ud som om, det virker, og det skal der sgu lyde stort tak til for mig i hvert fald, og for dem, jeg repræsenterer. Det er noget, vi håber på, at blive ved med at høre. Det er klart, at med de udsigter, der kan være i vores gamle virksomhed, så er det jo altid svært at være helt enige og finde ud af, hvordan vi finder nogle fornuftige løsninger på det her. Fordi der er ingen diskussion om, at de der sådan forudsigelser, der kommer her, så skal der fandme noget gæfteuddannelse i gang i den her forretning i hvert fald. Det behøver man ikke at være professor for at finde ud af. Men så længe det går godt der, så er vi jo også glade for det. Der er kun én ting, jeg synes er lidt ærgerligt. Det er, at vi får blade mere. Det har altid været rart at få de her blade, fordi så kan vi også følge med i, hvad der skete. Helt ned på lave nogle af virksomheden. Vi kunne i hvert fald se, når der var jubilæum eller en rund fødselsdag, så vi kunne smule herude forbi og hilse på nogle af vores gamle kollegaer. Det kan der være mange årsager til, men at vi ikke får det mere, men okay, sådan var det jo så godt. Men alt andet lige der, så vil jeg selvfølgelig også benytte lejligheden til at sige tak for det personale, der er vant til at supporte os hernede i systemet. Til Søren, som det er lidt ligegyldigt, hvad fanden der finder på, så er han i stand til at få noget fornuftigt ud af det. Og så til sidst vil jeg ønske alle sammen en glædelig jul og et godt nytår. Og endnu en gang mere tak til hjælpere, tak til firmaet for, at vi sørger for, at vi kan få det her til at virke. Og så skal jeg hilse at sige, at jeg synes, det er en skide god andelsdag, vi har fået.